Det har jo naturligvis meget at gøre med økonomien og det rådighedsbeløb, som familierne står tilbage med, når de rammer kontanthjælpsloftet. Og hvilke konsekvenser det har for deres hverdag og for deres familieliv. Jamen, der er ingen tvivl om, at risikoen for udsættelse bliver større, jo mindre indkomst man har. Så det kunne man godt frygte, at vi får ekstra meget at lave. Det er rigtig, rigtig svært at finde et sted, hvor jeg også kan få plads til mine børn, så de har et sted at sove for under 6.000 om måneden plus forbrug. Så altså 1.000 kroner gør virkelig en forskel i den sidste ende. Det er jo det, vi skal leve for. Det er de penge, vi rent faktisk skal leve for, der forsvinder. Så er det nu, lige om lidt fra den 1. oktober, at 177.833 danskere kan komme til at mærke konsekvenserne af Venstre-regeringen og Blå Bloks såkaldt moderne kontanthjælpsloft. Et sæt nye regler, der ikke regulerer selve kontanthjælpssatserne, men i stedet ligger et loft over, hvor meget man kan modtage i samlede offentlige ydelser, noget der typisk vil ramme boligstøtten, samtidig med at man risikerer at blive ramt af en 225-timers regel, der reducerer den månedlige ydelse med op til 1.000 kroner, hvis ikke man kan dokumentere 6 ugers lønnet arbejde i løbet af et år. De familier, vi møder, de har mange andre forhold indover, som er svære for dem i livet lige nu. Det kan være sygdom, det kan både være fysisk sygdom og psykisk sygdom. Og nogen kommer fra et voldeligt forhold og er vældig præget af det, og skal først på fod igen. Det vi også ser, det er, at der er en del af dem, vi møder, der har ligesom siddet fast i kontanthjælpssystemet i rigtig mange år, hvor de egentlig har haft behov for at komme videre, for at blive afklaret til et fleksjob eller en pension, eller hvordan det nu kan være. Men i og med, at der ikke ligesom har været handlet på det, så sidder de i kontanthjælpssystemet og rammer nu loftet, og er nogle af dem, kan man sige, der bliver straffet på den måde. Beregninger fra Beskæftigelsesministeriet anslår, at der i 2016 vil være 24.100 borgere, der rammes på landsplan. Her er 18.400 forsørgere med børn. Cirka 8.000 vil blive skåret i ydelse, fordi de ikke lever op til 225-timers-reglen. Og allerede nu er der kommet eksempler på, at ofte udsatte svage borgere med små indkomster vil miste op til 3.800 i den månedlige ydelse. Er du sikker på, at alle de mennesker, der bliver berørt af dit og regeringens nylancerede kontanthjælpsloft, kan klare sig for de penge igennem? Ja, og det er jo ikke det samme som, at de synes, det er en god idé, men ja. I forhold til børnene og det kommer til at betyde for dem, er jo, at som mor eller far er man jo nødt til at skære noget af det væk, og nogle af de udgifter væk, der er forbundet med det at have børn. Det kan være, at der ikke bliver råd til at gå til en fritidsinteresse. Det kan være, at man ikke kan tage med til børnefødselsdag, fordi man skal have en gave med. Og så nogle forhold. Det kan også blive en udfordring for dem, der måske har de lidt større børn, der skal have computer med i skole og sådan nogle ting. Det bliver vanskeligt at få de her familier at få det til at hænge sammen. Siger Charlotte Weber fra Møderhjælpen i Odense, hvor man har fået flere bekymrede henvendelser fra især enlige mødre, der bliver ramt af de nye kontanthjælpsregler. Og det har jo nogle konsekvenser for børnene og for børnenes sociale forhold og trivsel, og det at være med i fællesskaber, det koster nogle gange noget at være med i de sociale fællesskaber. Og hvis de ikke har råd til det, så bliver de udelukket fra dem, marginaliseret og på den måde isoleret fra de fællesskaber, der er omkring et børneliv. Og det er rigtig, rigtig trist at kigge på. Så hvis jeg skal ud og finde lejlighed et andet sted end her, hvilket jeg er nødt til på grund af, at
jeg skal bare flytte, ikke? Ja. Og det er ikke kun hos Møderhjælpen, at man mærker det pres, som de nye regler lægger på arbejdsløse borgere på kontanthjælp. Boligforeningerne, der de senere år har ydet økonomisk rådgivning til fattige lejere for at forebygge udsættelser, hvor folk bliver sat på gaden, begynder at få henvendelser fra medlemmer, der bliver ramt af kontanthjælpsloftet. Jeg kan se, at det er stigende. Og så sent som i går, for eksempel, der havde jeg jo en enlig mor med fire børn, som mister efterskat 2.715 kroner om måneden. Vi andre kan jo bare tænke os om, hvad det vil betyde for os. Siger økonomisk rådgiver Henning Pedersen, der kommer i fire udsatte boligområder i Odense. Blandt andet her i Korsløkkeparken, hvor flere lejere er i fare for ikke at kunne klare huslejen, når de nye regler slår igennem. Jamen det er jo et spørgsmål, at vi må prioritere de udgifter, vi har. Altså det, man kalder de boligbevarende udgifter, altså husleje, el, vand og varme, tager vi jo først. Og så er det jo et spørgsmål, hvad der er tilbage. Og er der ikke noget tilbage til at leve for, så må vi jo stryge de afbetalingsordninger, der eventuelt er. Det kommer til at gå ud over mine børn også, og det synes jeg da ikke er fedt. Men på den anden side, vi skal jo alle sammen kunne overleve, og vi er rigtig mange. Men igen, det er vilkårene, det er sådan, det er. Hvis jeg kunne gå ud og tage et ordentligt arbejde, tro mig, så gjorde jeg det. Men ja, jeg bliver ramt, og ja, selvfølgelig synes jeg, det er uretfærdigt. Anne Mette Alster er enlig mor til to børn på 10 og 14, for at reducere sin boligydelse med 1.000 kroner om måneden, samtidig med, at hun frygter for 225-timers-reglen, da hun nu på fjerde år er i et afklaringsforløb for at få et fleksjob på grund af nedsat arbejdsevne. Jeg havde en plan, men den er ligesom blevet skudt i sænk i forhold til, at jeg stadigvæk er uafklaret i forhold til fleksjob-situationen. Og før jeg ved det, så ved jeg jo reelt ikke, hvad mit eksistensgrundlag bliver efter. Og gå ud og søge en lejlighed nu med det indkomstgrundlag, jeg har, er umuligt. Så lige nu der er jeg bare låst på alle fronter. Jeg kan ikke søge noget nyt, for jeg ved ikke, hvad jeg får råd til at kunne betale. Og pt. Vil jeg jo ikke kunne få råd til en lejlighed med en husleje på de der 6.000. Så jeg er låst. Det væsentligste argument for at indføre kontanthjælpsloftet er, at Blå Blok vil leve op til de millionkampagner om, at det skal kunne betale sig at arbejde, som Venstre og Dansk Arbejdsgiverforening kørte i valgkampen 2015. Og for nu at bruge Beskæftigelsesministeriets egne tal, så anslår man, at ud af de 24.100 borgere, der gøres fattigere i 2016, så vil det udløse en beregnet beskæftigelseseffekt på 650 fuldtidsstillinger i løbet af de kommende år. Det er rigtig, rigtig svært at finde et sted, hvor jeg også kan få plads til mine børn, så de har et sted at sove for under 6.000 om måneden plus forbrug. Så altså 1.000 kroner gør virkelig en forskel i den sidste ende. Det er jo det, vi skal leve for. Det er de penge, vi rent faktisk skal leve for, der forsvinder. Altså det, der er lidt ærgerligt i den her debat, er jo, at den nogle gange kommer til at dreje sig om man nu har mad på bordet, eller man ikke har. Og det er jo ikke sådan et samfund, vi lever i Danmark. Hvis man skal være en del af samfundet, så godt som på lige fod med de andre, man omgiver sig med, så er der nogle andre forhold at tage i betragtning, som er vigtigt for vores trivsel og for børnenes trivsel. Og det er blandt andet at kunne være med i fællesskaber på et eller andet sæt.